Helt godt til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Helgaards Togkanal. Her har vi Nordjysk Jernbaners tog til Skagen. Og det er ny lent nummer 7. Er den nye lent nummer 7 til Skagen af Nordjysk Jernbaners tog. Ja, den her video må du godt smide et ekstra like ved, og mit navn er den Helgaards-kanal her fra Sindal Station over 2018. Og det var alt det, jeg kunne give jer i dag her fra Sindal, men du må holde øje ved, hvor jeg er henne næste gang, men ellers så husk at give video like. Mit navn er den Helgaards-kanal her fra Sindal Station over 2018.